World Online her til eftermiddag. Laurent Jalabert kørte i dag en flot prolog i Schweiz rundt. Jalabert kørte den 7,9 km lange prolog i tiden 9:49:36. Og det gav Jalabert en anden plads kun 5 sekunder efter den dobbelte Tour de France-vinder Lance Armstrong. Dagens etape blev præget af et langt udbrud fra disse to herrer, Jason Phillips fra Team Coast og Lukas Zumsteeg fra Phonak. De arbejdede hårdt, men omkring 80 km før mål skulle feltet tempoet i vejret, anført af Team Telekom, der helt som vanligt kørte for supersprinteren Erik Zabel. CSC World Online havde en rolig dag og brugte kun kræfter på at passe Jalabert op, med det formål at spare ham til bjergetapperne senere i løbet. Jason Phillips opgav kamp mod hovedfeltet forholdsvis tidligt, mens Zumsteeg først her 6 km før mål bliver indhentet. Og så har Telekoms hjælperyttere ryddet scenen for Zabel, men det bliver en ualmindelig hård spurt. Erik Zabel kommer dog først over stregen yderst til venstre og vinder knepen foran Paolo Bettini fra Mapai. I den samlede stilling er det fortsat Lance Armstrong, der fører foran Jalabert. Dagens etape i Schweiz rundt bød på 163 forholdsvis flade kilometer fra Reinach til Bar. Det var ventet, at der ville blive tale om endnu en sprinterduel, men de her to herrer ville det anderledes. Bagerst er det dette års vinder af Flandern rundt, Gianluca Bortolami fra Italien og foran Peter Vrolik fra Østrig. De to stak af tidligt på etappen, og for en gang skyld havde et morgenhug heldet til at holde hjem. Det er Bortolami, der åbner spurten. Vrolik forsøger, men Bortolami kører den hjem fra spids, og da hovedfeltet først kommer i mål små 3 minutter senere, overtager han også førertrummen fra Lance Armstrong. Laurent Jalabert, som fører an for CSC World Online, er på en samlet 5. plads, 2 minutter og 40 sekunder efter den førende italiener. Det ligger alene i front på det meste af dagens etape i Schweiz rundt. Men da de ramte den 12 km lange stigning mod målet i Wildhaus, var deres løb kørt. 3 km før mål lykkedes det Giro-vinder Simoni og Vinokourov at briste sig løs. Simoni må slippe kort før mål, og Vinokourov kan køre i mål i ensom majestæt som vinder af løbets første hårde etape. Bag ham har Laurent Jalabert kørt sig op, men han må se Simoni snuppe andenpladsen. Jalabert er nu på 4. pladsen i den samlede stilling foran Lance Armstrong og kun 24 sekunder efter den førende Bortolami. CSC World Online-rytteren Nicolas Jalabert sad med et udbrud, der længe så ud til at holde hjem. Men på den sidste stigning op til St. Gotthard-passet gik det i stå, og så red Fasa Bortolos russer Dmitri Konyshev alene. Han blev jagtet hårdt af det splittede felt, her med Laurent Jalabert. Men Konyshev holdt hjem og vandt etapen. Laurent Jalabert kom ind som nummer 8, og det er han også i den samlede stilling. 1:28 efter den nye mand i gult, italienske Vladimir Belli. Lance Armstrong er nummer 3, 25 sekunder efter. Danske CSC World Online fører feltet an på den kuperede 6. etape af Schweiz rundt. De jagter et udbrud, der har varet det meste af dagen, og her kommer der endelig samling på feltet. CSC sætter fortsat et hårdt tempo for at berede scenen for kaptajn Laurent Jalabert. Og Jalabert forstår at gribe stikordet. Han brister sig fri kort før mål med 3 andre ryttere. I spurten kan Jalabert dog ikke stille noget op. Han bliver nummer 3 efter Ivanov og Vinokourov. Jalabert henter 9 sekunder på de førende, men er stadig nummer 8 samlet. Han viser nu stor form kort før Tour de France. Og det blev en rejse med total italiensk styring og Mapais Garzelli i førersædet. Efter 42 km stak han sammen med den italienske mester Bartoli, der dog opgav udflugten efter kun 10 km. Så lod han holdkammeraten Garzelli tage ud på det store eventyr, og det blev en stor dag. Garzelli var inden start 20 minutter efter Vladimir Belli, så trods det knap 2.500 meter høje Nyfenen-pas holdt italieneren og kom i mål 4:23 foran Bartoli og 7 minutter og 27 sekunder foran favoritfeltet med blandt andre Belli, Armstrong og Laurent Jalabert. Favoritfeltets spurt vindes af Konyshev foran Hincapie. Belli er stadig i gult, Armstrong på andenpladsen og en Jalabert i stærk stigende form på 8. pladsen. Men franskmanden er endnu et godt stykke fra den absolute topform, og godt for det fristes man til at tilføje. Og han kommer i mål på en 11. plads, 2 minutter og 25 sekunder efter ham her, amerikanske Lance Armstrong, der sejt og sikkert nærmer sig turformen. Han lader aldrig tvivl om udfaldet og vinder godt 1 minut foran Simeoni og 1:26 foran sin løjtnant Tyler Hamilton.
Belli sluttede på 5. pladsen mere end 2 minutter efter Lance Armstrong, der hermed tilbageerobrede den gule førertrøje, og den bliver svær at få fra ham nu. Det blev til en 9. etape med optimisme fra Phonak-holdets side. På et tidspunkt er Bert Grabsch i front med over 9 minutter ned til feltet. Men efter et uforudset møde med en jernbaneoverskæring skrumpede forspringet ind, først til 6 minutter, siden til ingenting. I disse dage, hvor de endelige mandskaber udtages til Tour de France, var dagens etape et perfekt udstillingsvindue for sprinterne. I massespurten får Telekoms Erik Zabel vist sin form. Han vinder dagens etape foran Ruskis fra Gerolsteiner og Robert McEwen fra Domo Farm Fritz. Lance Armstrong beholder den gule førertrøje, når rytterne i morgen sætter ud på løbets 10. og sidste etape. Et udbrud med 5 ryttere holdt helt til mål. CSC World Online var med Nicolas Jalabert repræsenteret helt i front, og på de sidste kilometer forsøgte Laurents lillebror flere gange at snuppe etapesejren, men han blev indhentet hver gang. I stedet kom Oscar Carmen sin første over stregen. I den samlede stilling sluttede Armstrong godt et minut foran Giro d'Italia-vinderen Gilberto Simoni. Lance Armstrongs samlede sejr var aldrig i fare. Allerede før Tour de France har amerikaneren vendet sig til at køre i gult. På forhånd ligner det endnu et amerikansk triumftog i Paris, når turen slutter.